Hvad er det, der gør, at I vil bruge så mange timer på politik? Skulle I ikke rende rundt og drikke øl og komme for sent i skole og alt muligt andet? Oh, det gør vi også. Specielt lidt med at drikke øl. Men vi synes, det er helt vildt vigtigt at engagere sig i demokratiet, og vi synes, det er vigtigt at gøre en forskel og dreje Danmark i den retning, som vi tror på. Det er derfor, vi gør det. Og så skal jeg jo lige runde her. Den quiz, der skal i gang med her, er det de radikale konservative, der vinder? Ja, selvfølgelig det. Og hvem var det? Det er de konservative, der vinder denne gang. Vi kunne godt vinde. Ja, det kan være lidt for hurtigt med at aflyse blokpolitikken. I hvert fald går vi ikke ned på godt humør hernede. Og jeg kan da lige sige til seerne, at skulle vi nu sidde derhjemme og tænke, jeg vil da godt være med, jamen så er det faktisk en fest, der er for alle. Man kan komme herind og være med. Der er min kollega Claus Bundgaard, han styrer løjerne inde bagved. Og så er der ellers fest, fadøl og masser af politik på programmet.